Hej. I 2018 afholder jeg et afholdt kursus ved Christians Minde. Kurset foregår fra den 14. til den 18. juli. Stedet er Christians Minde. Christians Minde ligger ved Svendborg Sund, et fantastisk område, både hvad angår natur og omgivelser. Christians Minde ligger meget tæt på Svendborg by, og der er en masse seværdigheder. Derudover er der en masse fine områder, både med hensyn til at male vand, skov, natur. Kig på min hjemmeside uffebosen.dk og hør nærmere.